Jeg tror på, at rigtig mange af de ting her, kan vi allerede se nu, begynder at sælge rigtig godt. Så det gælder om at komme herned. Og så kan man jo også få medlemskabet af Kulturcaféens Venner, som man også får alle rabatterne med. Et fantastisk efterår. Med masser af gode kunstnere, der kommer på scenen her. Lige fra stand-upper og til Ben Fabricius Bjerre, som igen kører hele salen fyldt hernede. Det er lige fra den ene yderlighed til den anden. Men det bliver med store danske navne, som Iran D.D. og Søs Fenger og Billy Cross. Så vi kan næsten ramme alle de forskellige store kunstnere i Danmark. De kommer selvfølgelig til Ishøj. Sådan er det. Og det gør vi også på teaterfronten, hvor vi kører en halløj på falderæbet, som er en helt unik forestilling med Anne-Marie Helger og Peter Larsen. Så jeg tror, de vælter huset sådan set, fordi de er jo sindssygt morsomme. Og de er heldigvis så platte, så det er til at forstå. Så kører vi en lille familieforestilling, der hedder Love Song, med David Ove og hans far, Bort Ove, og deres respektive koner. Vi entrerer sammen med billetluen på, at de sælger også vores billetter her. Og så har vi på biografen har vi noget, der hedder e-billet, så vi rammer meget bredt. Vi har en teaterforestilling, Skatteøen, med musik af Sebastian. Og den kører i originalopsætningen her i Ishøj. Så det er et skub, vi har fået fat i der. Så jo, der er allerede lagt godt i kakkeloven til næste forår.